Hej, jeg hedder Heidi. Jeg skal have en samtale om discipleskab med Anders Møberg, som er landsungdomssekretær i Indre Missions Ungdom, og Per Ladekær, som er bibelskolelærer på Indre Missions Bibelskole. Det skal handle om IMU's tanker om discipleskab, som de to har skrevet om i den her bog. I skal nu danne nogle grupper på 3-4 personer, som I skal bruge, når I skal snakke om de udfordringer og spørgsmål, som kommer undervejs. Sæt videoen på pause i 5 minutter, hver gang der kommer et spørgsmål på skærmen. IMU har lavet en formulering, som skal fortælle os, hvad discipleskab går ud på. Den hedder, Kristus lever for mig, i mig, gennem mig. Tal nu om følgende i gruppen. Hvad er din umiddelbare respons og reaktion på den sætning? Hvorfor begyndte I at arbejde med discipleskab i IMU? Anledningen var, at vi var midt i en strukturproces tilbage i 2007 og 2008, hvor at vi gerne ville fokusere på det med at være ung og være kristen og liv med Jesus. Hvor altså overskriften for det arbejde, vi ville ind i, det blev discipleskab. Det vi så arbejdede med på forskellige vis, forsøgte på at læse en masse om, læste forskellige nytestamentlige tekster, og vi endte så med at udvælge en speciel tekst fra et specielt vers fra Galaterbrevet 2:20, hvor at Paulus han siger, jeg lever ikke mere selv, men Kristus lever i mig, og mit liv her på jorden lever jeg i troen på Guds søn, som elsker mig og gav sig selv hen for mig. Og der kommer der to perspektiver frem. Kristus lever for mig og i mig, som også går igen i den discipleskabsformulering, som du nævnte lige før. Og det er så det, vi gerne vil konkretisere ind i IMU. Hvad er det nærmere bestemt, vi kan få ud af det skriftsted? Jeg tror, vi kan få rigtig mange ting ud af det her skriftsted. Men det vigtigste og det første og det vigtigste sted at starte, synes jeg, er, at det taler om en ny identitet. Det er derfor, Paulus han siger, jeg lever ikke mere selv, men Kristus lever i mig. Discipleskab, det handler ikke bare om at have de rigtige metoder eller alle de ting, vi kan gøre. Men det handler om, hvem jeg i virkeligheden er. Og når jeg er døbt, så har jeg taget imod det, Kristus har gjort for mig. Så er det blevet forkyndt ind i mit liv, og jeg er blevet skabt om af det, som er blevet forkyndt ind i mit liv, til at være et nyt menneske. Og det er rigtig vigtigt, at vi lever ud fra, hvem vi er, og ikke påtager os en rolle som disciple. At kristenlivet bliver noget ægte og indefra og ud, og ikke en påtaget rolle. Det synes jeg er rigtig vigtigt i det skriftsted. Og der kan man jo sige, at i spørgsmålet om identitet, der bygger det også på, hvilken erkendelse vi har om Gud, om os selv som mennesker. Og det var netop det spørgsmål, som var vigtigt for Paulus i den her Galaterbrevets kontekst, hvor han er blevet enormt udfordret af apostlen Peter, som har overtrådt nogle af de nye erkendelser, som er kommet med, at Kristus han er død for os. Hvor det netop bliver til, at Paulus han siger, jamen jeg selv overfor Guds lov, når Gud han ser på os med sin lov og viser os, hvem vi er med sin lov, så siger Paulus om sig selv, jeg er død. Jeg lever ikke med mig selv. Jeg er korsfæstet med Kristus. Han siger ret præcis, at han er død. Det er hans erkendelse. Jeg kan ikke frelse mig selv. Det er hans erkendelse. Og så siger han så, jeg lever ikke med mig selv. Men Kristus lever i mig. Og der er der så noget nyt. Der er der en ny erkendelse, som netop kan gå ind og forme vores identitet, forme hvem vi er som mennesker, og som kan være sådan, give en forståelse for, hvem er jeg som menneske? Hvor er jeg på vej hen? Hvem er jeg som ung? Hvem er jeg som disciple? Hvem er jeg som et kristen menneske? Jeg lever ikke mere selv. Der er en helt ny og stor virkelighed, som vi kan blive, vi kan finde frihed i, vi kan finde glæde i, fordi Kristus lever i mig. Der er sket noget nyt. Hvorfor har I taget ordene Kristus lever med som den første del af discipleskabsformuleringen? Det har vi, fordi at det her Kristus lever, det er der sådan en fantastisk proklamation over.
sådan lidt fra påskemorgen, man næsten hører det her. Han er opstået, Kristus lever, gravens magt er brudt, døden er brudt. Og det er jo altså noget, der virkelig forandrer vores liv, at Kristus er død for mig og opstået. Og det giver mig rigtig meget håb for fremtiden. Men det giver mig faktisk også håb for mit liv som Jesu disciple her nu, fordi at Paulus han jo altså siger, Kristus lever i mig. Der hvor han nu har taget bolig i mit liv, det er, at han har taget bolig i mig og omskaber mit liv dag for dag. Altså Kristus er en levende virkelighed. Og det her, det synes jeg er rigtig vigtigt, fordi at det giver mig rigtig meget frihed i forhold til discipleskab. Det er ikke noget, jeg skal hive mig op til, det er ikke noget, jeg skal anstrenge mig for, men det er noget, som Kristus gør i mit liv, i mig, og det er noget, han har gjort for mig. Det giver mig rigtig meget håb om, at mit liv kan faktisk også blive omskabt dag for dag. Ikke ved mine anstrengelser, men med det Kristus, han har gjort og gør. Kristus er en levende virkelighed, siger I. Hvornår og hvordan blev du overbevist om det, Anders? Først og fremmest er det en virkelighed, som jeg kan tro, fordi jeg er døbt. I min dåb, der har Jesus taget bolig i mig med sin ånd. Det kan jeg få lov til at tro, og det kan jeg få lov til at vide, fordi det taler Bibelen om. Og det er sådan en objektiv sandhed, som jeg kan leve mit liv i lyset af. Men omvendt, så skulle det også på et tidspunkt, skulle det også, hvad kan man sige, blive sådan til en erkendelsesvirkelighed for mig. Gå fra barn til voksen og en tro i mit liv. Og det var sådan noget så simpelt som en sommerlejr, der havde betydet meget for mig, en masse forkyndelse, undervisninger, snak, jeg var 13 år, og hvor jeg får noget med mig og bliver udfordret på nogle ting. Og en konkret situation bliver så, at jeg simpelthen bliver væk fra mine forældre nede på en campingplads i Jugoslavien, stadigvæk som 13-årig, og kunne bare ikke finde dem igen. Situationen var jeg overhovedet ikke ude af kontrol, vel? Men alligevel så var det sådan, at jeg måtte bede til Jesus sådan for første gang i mit liv og sige, nu skal du hjælpe mig, for jeg har brug for dig, Jesus. Jeg skal kunne finde tilbage her. Og det lykkedes selvfølgelig også, alt det der. Men det blev alligevel det der følelsen af, her blev jeg hjulpet. En tillid til, at jeg kunne bede til Jesus, at han ville svare en dag også, på en konkret måde. Og sådan den erkendelse, har sådan i hvert fald sat nogle retninger på mit liv siden. Jeg mener, der har været andre erkendelser siden, som også har været vigtige for mig og mit trosliv. Men den her erkendelse var sådan måske startskuddet til, at jeg selv begyndte at operere med Jesus som en levende del af mit liv. Ja. Okay. Hvad er din erfaring, Per? Jamen, det er lidt samme historie. Altså, jeg er også døbt, og det er jo det, der er afgørende for vores liv i første omgang, om vi kan kalde os Guds børn. Men det var ikke noget, jeg levede som overhovedet. Jeg kendte ikke Jesus, jeg kendte ikke Gud ud over sådan nogle historier om ham. Og det, som måske er allervigtigst, det er, at jeg havde ikke nogen tro, eller det, man måske rettere skulle sige, tillid til, at Jesus var død for mig. Og det ændrer sig på en sommerlejr. Det var sådan over en sommer som ung, mellem 8. og 9. klasse. Hvor nogle venner, jeg havde rigtig, rigtig mange dårlige venner, men jeg havde altså også nogle gode venner, som så havde inviteret mig med på en lejr. Og der lyttede jeg til specielt en sang, som handlede om, det var sådan et citat fra Salme 51. Salme 51 taler om synden i vores liv. Og den her sang handlede om, skab et rent hjerte i mig, Gud. Og det tænkte jeg meget over, at jamen, hold da op, hvordan ser mit hjerte i virkeligheden ud? Og jeg blev klar over, at det er jo helt galt. Altså, mit hjerte er fyldt med alt muligt, som er beskidt. Det var jeg slet ikke i tvivl om, fordi jeg havde de her dårlige venner og levede med en masse skram i mit liv. Så det blev jeg klar over, og det blev meget, meget stærkt for mig. Og det endte så med, at jeg måtte bede om tilgivelse hos Gud og bede ham om netop at give mig et rent hjerte. Og det er jo der, hvor man kan sige, det går fra, at jeg også har tillid til det, der skete i min dåb. Jesus vil tage min synd. Og det har jeg nu også vist i tillid, at han også må gøre. Hvad betyder det for dig, at Kristus er død for dig? Nu har vi talt om det med at være disciple. Hvad betyder det for dig nu, Anders? Discipleskabsformuleringen
lægger fokus på det her med, at Kristus han er død for mig. Han lever for mig nu. Og det er sådan en ny virkelighed for vores liv. Det er en del af Guds store frelsesplan. Han vil frelse mennesker. En egenskab ved Gud, det er, at han er barmhjertig, og derfor sendte han Jesus til jord, han blev menneske, og han døde for min synders skyld. Den her barmhjertighed, den tilstrømmer mig som menneske. Ved dåb og betroligt tilstrømmer den mig. Det er udtryk for Guds nåde. Han vil være nådig mod mig. Det vil sige, at jeg står et sted, hvor nåden rammer mig. Og det er min virkelighed. Gud er nådig mod mig. Jeg ved, at jeg falder. Jeg falder i synd. Jeg gør ondt mod andre mennesker. Jeg gør ondt mod mig selv. Jeg gør ondt mod min familie. Og grundlæggende, så klæber synden bare til os mennesker. Samtidig, så er Gud nådig mod mig. På trods af det. På trods af, at den her synden klæber. På trods af, at jeg ikke kan komme ud af det spændetrøje, som synden er. Så er den anden virkelighed, som også er gældende for mig, som disciple i dag, det er, at Gud han er nådig. Vi har en ungdomskonsulent i EMU, Simon Nielsen, ud fra Hvide Sande. Han taler om nådebåden. Altså, ligesom et sted, man kan være, en båd, man kan sejle i, og man kan træde op i den her nådebåd. Hvis du træder ud af båden, så træder du ud af nåden. Og det er ved at vende Gud ryggen. Fuldstændig sige, ved hvad Gud, jeg vil dig ikke mere. Jeg vil ikke tro på dig. Men omvendt, så det er det ene valg, man kan gøre. Men man kan også godt stå der i båden. Og der kan man falde i synd. Ved det træder man ikke ud af båden. Man gør alt muligt dumt, men man træder ikke ud af båden. Man er i båden. Man er der, hvor at man er i nåden. Og Gud han oprejser en igen. Gud han tager vare på en i den her båd. Man får lov til at være der, hvor at nåden er. Det synes jeg er et godt billede på sådan disciplens virkelighed. Vi får lov til at være der, hvor nåden er. Vi kan få lov til at blive mødt af Guds nåde, samtidig med, at vi falder. Samtidig med, at vi er syndige mennesker. Altså, der er jo faktisk en erfaring, som Paulus han giver udtryk for i Rombrevet kapitel 7 og kapitel 8, som netop handler om det, Anders taler om, at i perioder af vores liv, så er det virkelig en stor glæde, og man oplever sig selv som den, der egentlig er fri af synden, og han kan sige, så er der nu ingen fordømmelse. Men i kapitel 7 kan han så også sige i Rombrevet, at jeg er et elendigt menneske, jeg gør det, som jeg ikke vil, og alt det, som jeg burde gøre, det gør jeg ikke. Og begge erfaringer, tror jeg, vi har som kristne, uanset hvor form vi måtte være, at synden klæber til os. Og den der, det som er overskriften over det hele, det er jo, at der er virkelig ingen fordømmelse for os, uanset om vi oplever os selv som nogen, der er fanget af synden. Og det er også det, vi skal hente kraft af, tænker jeg. Og det er utroligt vigtigt, at vi ikke tror, at discipleskab handler om, at nu må jeg så komme over det med synden, og så må jeg ligesom tage og forbedre mig lidt, og nu skal jeg videre fra kapitel 1 til kapitel 2. Fordi sådan tænker jeg tit selv, og sådan hører også mange tænke om det, at der må ligesom være noget mere i kristenlivet, end det her med, at Gud er en nådig Gud, der tilgiver os, og at vi ikke er under fordømmelse. Men det lægger Paulus faktisk også væk på et andet sted. I Titusbrevet skriver han, for Guds nåde er blevet åbenbart til frelse for alle mennesker, og opdrager os til at sige nej til ugudelighed og verdslige lyster, og leve besindigt og retskaffent og gudfrygtigt i denne verden. Altså det er jo discipleskab, at leve besindigt og gudfrygtigt og sige nej til ugudelighed. Og det, som er nøglen for Paulus, det er, at det, der opdrager os, det er Guds nåde, og ikke vores egne selvforbedringsprojekter. Så det er utrolig vigtigt, at jeg søger ind i Guds kærlighed og Guds tilgivelse og Guds nåde, for at finde kraft til at leve som kristen, og for at vende mig fra et liv i ugudelighed. Sådan har jeg selv oplevet det, at der var et liv, der skulle lægges bag mig. Og der nytter det mig ikke, der nytter det ikke noget, at det ligesom er mig, der sætter nogle nye projekter. Det er ikke det, der holder i længden. Men det, der nytter, det er, at det virkelig går for mig, hvor højt jeg elsker dig Gud, og hvor nådig han er mod mig. Det er det, der giver mig lyst til at vælge et andet liv end det tomme partyliv, for eksempel. Er der tidspunkter i dit liv, hvor du er i tvivl om du er i nåden? Hvad gør du ved det? Hvilken betydning har Guds nåde for den måde, du lever på?
Nu har vi snakket om formuleringen Kristus for mig. Kristus i mig, det lyder lidt mærkeligt. Hvad ligger der i det? Det ligger det, at Jesus han bor i sin disciple. Han tager bolig i os i dåben, hvor at han med sin ånd tager bolig i os. Og det betyder, at der opstår en ny virkelighed for os. Det første det er, at i dåben der bliver vi renset. Simpelthen, det er noget vand. Vand det renser, så vi bliver gjort rene en gang. Og så skal der ske en fortsat proces, at den her den ånd, som bor i os, fortsat skal rense os og gøre os rene. Så det er en proces, som begynder. Paulus han kan også sige, I er hellige, så skal I også være hellige. Det er sådan et motiv, der er i Nyt Testamente. Når I nu er hellige, skal I også leve efter det. Og det er så det der, som det handler om, når vi taler om Kristus lever i mig. En vækstproces, noget der skal forandre mig fra noget jeg engang var til at være noget andet, noget som er i gang i mig i dag. Og det synes jeg faktisk også er rigtig, rigtig vigtigt, når det handler om discipleskab. Altså jeg kan godt opleve, at hvordan i alverden skulle jeg blive en, der lever efter Guds vilje, og en, der lever virkelig som Jesu disciple. Fordi jeg oplever det her med, at synden bare har så stor en plads i mit hjerte og mit liv. Og der synes jeg faktisk, at det her det er en enorm frihed og et enormt stort håb for mit liv, at det altså ikke bare er mig, der skal prøve at forbedre mig selv, men Kristus lever i mig og renser mig. Altså man kan sammenligne det lidt med, hvis nu at mit liv var et hus, og det ser lidt ynkeligt ud, det her hus. Men nu har Kristus altså taget bolig i mig. Nu er han blevet den, der ejer mit hus. Og så vil han også begynde at renovere det, at sætte det i stand. Og han går ligesom sådan fra rum til rum og gør det i stand. Hvis jeg vel og mærke også vil invitere ham ind i de rum, og det er det, Anders taler med om, at give ham plads til at rense. Altså, det er en proces, som han gør, og det er ikke noget, at jeg skal kunne magte at skille mig ud af synden, eller ud fra synden, men han gør det i mig. Det er et enormt håb for mig i hvert fald. Og samtidig med, at det handler om, hvad kan man sige, om det med at blive renset, så taler Paulus også om det med ord som frugter, at der skal vokse noget, der skal være vækst i vores liv. Han taler blandt andet om kærlighedsfrugt, at det skal komme i hans menighed, det skal komme i disciplene. Og så kommer der sådan en eftersætning i Filipperbrevet 1:9, hvor så siger, som skyldes Jesus Kristus. Og det er jo der, at friheden ligger i det her. Jamen, du skal have frugter, men hvor kommer frugterne fra? De skyldes Jesus Kristus. Og det er jo det, der, hvor det bliver stort, at frugterne, det er ikke bare mine frugter, det er bare mig, der skal præstere dem, men det er Kristus, der gør noget i mig nu. Nogle frugter, han vil skabe, og der er en frihed i. Når det så, vi så kan begynde at spørge om her, det er, jamen, hvordan får jeg så del i den her noget? Hvordan får jeg del i den her proces? Hvordan kan den her proces leve mere i mig? Og der tror jeg, vi skal søge de kilder, hvor vi kan få del i det. Og det er Guds ord, Bibelen, Bibelens ord til os. Læse det ord, få det ord ind over os, igennem forkyndelse og undervisning, og også igennem bibelbrug, bibellæsning. Og så også igennem sakramenterne, igennem dåb og nadver. Dåben en gang i vores liv, så nadveren som den fortsatte virkning ind i vores liv, hvor Kristus på en særlig måde bliver os til del via sit legeme og blod. Der modtager vi også Guds nåde. Der får vi Guds nåde ind i vores liv. Jesus på en særlig måde, fysisk måde, som vi i dag kan tage at føle på, og som kan røre vi os i dag, og som rører vi os, som skaber en ny virkelighed i os. Ja. Det er faktisk meget fysisk, kan man sige, i nadveren, at her indtager jeg virkelig Jesus, og han fylder mig sådan helt fysisk ud i de små celler og alt muligt med brødet og vinen. Og det synes jeg faktisk er et meget konkret billede af, hvad der er, der sker med den kristne, at når vi tager imod Jesus i nadveren og igennem ordet, så forandrer det mig. Også selvom jeg ikke oplever det, fordi det, sådan vil det jo typisk være for enhver kristen, at man oplever egentlig ikke den store forandring, men han gør det bare alligevel. Fylder mig. Det er det, Jesus har selv lidt inde på i den her lignelse med vintræet og grenen. Altså, han er vintræet, og vi er grenene, så siger han, bliv i mig. Vi skal ikke være optaget af at skabe frugter,
Men vi skal være optaget af at blive i Kristus, og så kommer frugterne. Jeg synes faktisk, det er en rigtig god lignelse til også at sige noget om det her med nåden, for eksempel. Det, altså nåden er ligesom saften, som kommer fra roden af. Det er det, der er roden. Det er det, vi skal leve af og få kraft af. Og det gør vi ved at blive i Kristus, ved at være i hans ord og ved at indtage ham i nadveren. Og da vi sådan lidt tilbage til kapitel 1, altså nu så tror vi, at vi skal så meget videre, vi skal gøre sådan alt muligt som kristne, men vi skal bare forsøge at blive der, hvor at det handler om Guds nåde, og hvad Jesus han kan gøre i vores liv, hvad nåden kan gøre i vores liv, og turde blive der, uden at skulle alt muligt andet, men lad ham handle i vores liv. Hvordan påvirker det dig, at du ikke nødvendigvis ser store forandringer, men det i stedet er noget, som skal tros? Bliver det hele ikke lidt automatisk, når vi siger, at Kristus gør det hele? Er der ikke noget, vi skal gøre? Det er noget til at sige både ja og nej til, egentlig. Fordi at sandheden er faktisk, at vi ikke kan gøre noget. Og det er måske det, vi ikke ser så tit, og ikke taler om så tit heller. Men jeg synes, at bibelhistorien viser det. Der er så mange personer i Bibelen, som så gerne vil gøre noget selv. Og så kommer de alligevel til en erfaring af, jamen jeg kan jo ikke. Altså man kunne tage en Abraham, som så gerne vil være lydig mod Gud, men alligevel så svigter han jo og tager Hagar og, for eksempel, og for at opfylde Guds løfter. Eller man kunne tage en Peter i Nye Testamente, som så gerne vil følge Jesus helt ind til døden, men han fornægter ham. Og må nå til den der erkendelse af, jamen jeg kan jo ikke, så hjælp mig Jesus. Eller da han er ude på søen og ved at gå på vandet, og så synker han lige så stille i, og er nødt til at række armene frem og råbe, hjælp mig Jesus, fordi ellers så går jeg under. Og det er i virkeligheden sandheden om vores liv og hvad vi kan selv. Vi kan ingenting selv. Men der er den her dimension af troslydighed, at vi er nødt til at række ud efter Jesu hjælp. Det er vi virkelig. Og vi er nok også nødt til at få den virkelighed afsløret for os. Det er ikke noget, jeg ser af mig selv, men jeg har brug for at høre Guds ord og læse i Guds ord. For ellers så ser jeg det simpelthen ikke. Men netop når jeg så hører Guds ord, så afslører han for mig, du har brug for hjælp, for du kan ikke selv. Så der er nogle ting, der er ret vigtige omkring bibellæsning og Guds ord der, synes jeg. Går man fortabt, hvis man ikke læser i Bibelen? Ja. Forstået på den måde, at hvis vi tænker på vores liv, så er vi influeret af ufattelig meget, som går ind og påvirker os. Det kan være tv, medier, radio, alle de der ting, som på en eller anden måde giver information, giver påvirkning. Og hvis det er det, som er dit liv, så er du i et rum, hvor du bliver påvirket. Det er ikke noget neutralt rum at være i. Det er ikke et sted, man kan sige, jeg bliver ikke ramt af sådan sekularisering eller verdens sådan, hvad kan man sige, samfundstænkning. Det kan man ikke bare sige, for det bliver man. Og når vi så bliver påvirket af alt det, som ligesom hører verden til, så har vi også brug for at blive påvirket af Guds ord. Og hvis vi siger farve for det, hvis vi ikke lader Guds ord påvirke os på den ene eller den anden måde, har Bibelen med i vores liv, Guds ord med i vores liv, så vil jeg faktisk sige ja til det spørgsmål. Og omvendt så er også nødt til at sige nej. Fordi bibellæsning frelser dig ikke. Du læser ikke Bibelen for Guds skyld. Forstået på den måde, at du opretter ikke et godt Guds forhold ved at læse Bibelen. Det er ikke derfor, du bliver frelst. Men du læser Bibelen for din egen skyld, for at blive udsat for Guds ord, for at få Guds ords påvirkning ind i dit liv, og for at Guds ord netop kan røre ved dig og præge dig. Så ja på den ene side, og nej på den anden side. Kan du undvære at læse i Bibelen? Vil du undvære det? Hvad gør du ved det? Ordene gennem mig, de står ikke i Galaterne 2:20,
Hvorfor har I taget dem med? Det er fordi gennem mig, det handler om mission og diakoni. Og det er bare en central del af discipleskabet. Og en hel, det er en del, som vi ikke bare kan tage ud overhovedet af discipleskabet. Og det er fordi, vi har fået ord ind i vores liv. Ord om Jesus, ord om frelsen. Vi har fået noget ind i vores liv, og det forandrer os. Paulsen siger, at ord om forligelsen gør os til udsendinge. Altså ord om Jesus, det gør os til udsendinge. Det betyder, når vi har det her ord ind i os, når vi har Jesus med hans ånd, og han bor ind i os, så er vi udsendinge. Så er vi missionærer, faktisk. Og det bliver en del af vores identitet. Vi taler meget om identitet her, som disciple. At vi bliver forandret af Kristus, at han gør noget i os. Og det gør han også i den her gennem mig-dimension. Og i 2. Korintherbrev, der siger han så, at når vi er udsendinge, så siger han i forlængelse af det, så siger han, i det Gud, så at sige, formaner gennem os. Der kommer den der virkelighed ind igen. Det er ikke mig, der er den, der er udsendingen, bare ved det, jeg selv er. Men jeg er det ved, at han gør det i mig. At han formaner gennem mig, at han taler gennem mig til resten af verden. Han taler ud igennem sine disciple, og på den måde, der møder han resten af verden. For eksempel i mission og diakoni. Sagde du lige, at alle kristne er missionærer? Mener du virkelig det? Ja, det mener jeg, at vi er. Fordi at det er jo Jesus, der er den levende virkelighed i os. Og så gør han disciplene til missionærer. Det er en uundgåelig virkelighed. Og dermed så er det også en trosvirkelighed for disciplen. Det kan jeg få lov til at tro på. Fordi min virkelighed, det er også nogle gange, at når jeg kigger på mig selv, så ser jeg ikke særlig missionæragtig ud. Det er ikke sådan, at jeg står på gader og stræder og altid bekender Jesus og fortæller om Jesus. Og jeg oplever heller ikke selv, at jeg bare syner og spræller af Jesus. Men alligevel kan jeg få lov til at tro på det. Tro, at mit daglige liv, der hvor jeg er, blandt mine naboer, blandt mine venner og dem, jeg omgås, at jeg der får lov til at syne bare en lille bitte smule af virkelighed, af Jesus. Og leve i den virkelighed, at han vil ud igennem mig. Det tror jeg også, der er en frihed i, at det er ham, der vil komme ud, og han vil gøre mig til missionær, uden jeg nødvendigvis selv får lov til at mærke det og se det på alle mulige måder. Men jeg kan få lov til at tro det. Det er også noget af det, som Jesus selv peger på i bjergprædiken, hvor han siger til disciplene, I er verdens lys, og I er jordens salt. Altså det har de sikkert ikke lige synes var vildt indlysende, men det er altså det, Jesus siger om dem. Så selvom de ikke kan mærke det, og selvom de ikke nødvendigvis ser det, så er det virkeligheden. Det er så også vigtigt, synes jeg, at få sagt, at Jesus han jo også siger, at man skal altså ikke tage et lys og sætte det under en skæbe. Og han siger, at saltet også kan miste sin kraft. Det tror jeg er vigtigt at tage alvorligt, at vi lever som dem, vi er. Vi er verdens lys, så skal vi også leve som det. Vi er jordens salt, så skal vi også leve som det. Og der taler han jo om, at saltet kan miste sin kraft. Det kan vi, hvis vi pludselig begynder at gøre ting i vores egen kraft. Hvis vi mister forbindelsen til Guds nåde, hvis vi mister forbindelsen til Jesus, så bliver det i egen kraft. Og så virker det ikke længere. Eller vi kan for eksempel miste forbindelsen til verden. Og så er det jo ikke meget værd. Altså saltet, det skal jo være i forbindelse med kødet for at konservere. Og sådan er det også med de kristne. Vi skal være i forbindelse med verden, hvis vi skal være verdens og jordens salt. Som det tredje kan man også sige, at vi kan komme til at stå meget alene med tingene. Og hvis vi mister fællesskabet, det kristne fællesskab, så mister vi også kraften. Så bliver det også noget, som stille og roligt dør ud. Så derfor er det vigtigt at få sagt, at hvis vi skal leve som dem, vi er, så skal vi stå stærkt i forbindelsen til Jesus, stå stærkt i forbindelsen til verden, og stå stærkt i forbindelsen til det kristne fællesskab. Hvad gør det ved dig, at du er verdens lys og jordens salt? Hvordan bruger jeg discipleskabsformuleringen i dagligdagen? Kan I ikke nævne nogle eksempler fra hverdagen? Jo, hvis jeg sådan skulle tage et ret aktuelt eksempel fra mit eget liv, så en af de ting, som har været rigtig spændende for mig, det har været, at jeg på et tidspunkt hørte om en fodboldspiller i et interview give udtryk for, at han troede på Gud. Og så tænkte jeg, at det kunne være interessant at bruge ham til at fortælle noget om det.
til teenager og sådan noget. Så jeg sendte en mail til ham, og så viste det sig faktisk, at Gud igennem den her mail satte en hel masse ting i gang, som betød rigtig meget for mange mennesker. Og det var for mig faktisk en ret stor øjenåbner for, jamen altså, Gud han har bare lagt en hel masse ting til rette, hvis jeg tør at lade mig blive brugt af Gud i det her. Min oplevelse var så også, at nu havde Gud bare lagt en hel masse ting til rette, og så svigtede jeg bare på så mange måder, og de her mennesker, som ikke kendte Gud, som jeg skulle være vidne for, kunne jeg i perioder have rigtig, rigtig svært ved at holde af. Og jeg blev egentlig lidt anfægtet af, jamen altså, hvad er jeg dog for et dårligt menneske og en dårlig kristen? Og havde virkelig brug for, at Gud han måtte tilgive mig for den manglende kærlighed, som jeg havde. Så det viser også noget om, at de her ting med former i mig og gennem mig, det er sådan en dynamik, som man kan ikke sådan skille tingene ud fra hinanden. Når jeg er i mission, så har jeg også brug for tilgivelse. Og så har jeg også brug for, at Gud han skaber kærlighed i mig. Altså at han lever i mig og skaber nogle frugter. Så det er sådan en dynamisk sammenhæng for mig, i mig og gennem mig. For mig der er det af stor vigtighed at få at vide, at Kristus lever i mig. Fordi det gør ham meget, meget nærværende i mit liv. Ofte der kan Jesus virke som en, der er langt væk, men at få forkyndt ind i mit liv, at han er i mig, at han har taget bolig i mig, det betyder, at han og jeg har et meget tæt forhold. Så at leve der, hvor han er tæt på mig, han er faktisk lige præcis her nu, han har sagt, at han vil være sammen med sine disciple. Det betyder, at når jeg så beder til ham, så kan jeg bede til ham som en, der står lige ved siden af mig nu. Han er en, som jeg kan formulere bønner til, som ikke er langt væk, men han er lige præcis her. Og det forandrer mine bønner. Det gør, at så kan han jo handle på det nu, for han hører det jo lige nu, når jeg beder. Når han er lige her ved siden af mig, så hører han det jo også lige nu. Så kan jeg bede bønner, som bliver rettet på en måde, som gør, at jeg sådan, min forventning til ham bliver større, at han egentlig vil ændre de ting, som jeg synes er svært, eller at han vil gå ind i nogle ting, eller at han vil styrke mig, eller at han vil gøre noget for andre mennesker. For jeg kan bede til ham meget konkret, som den der tæt på mig. Det betyder noget for mit liv. Ned i praksis, dagligdag. Han er tæt på mig. Kan I give flere praktiske eksempler? Ja, altså jeg har i hvert fald i en periode i mit liv haft det sådan lidt svært med, at jeg skulle gøre op med mit gamle liv, som var meget præget af sådan party og fester og alkohol og sådan ting. Og der synes jeg, at det er blevet tydeligt for mig, at jo bedre jeg lærer Guds nåde at kende, jo mere ser jeg, hvor tomt det andet liv er, og hvor lidt det har at give mig. Så der er mange, der sådan spørger efter, altså, hvordan er det ligesom, at vi får vores IMU-forening til at holde op med alt det der party-party. Og der tror jeg simpelthen, det er rigtig vigtigt at få sagt, men det er først og fremmest Guds nåde, der skal forkyndes. For det er det, der opdrager, det er det, der flytter noget. Ikke alle mulige formaninger, selvom de også kan være gode nok. Det, der er vigtigst af alt, det er det, Jesus har gjort for mig, og hvor høj en kærlighed han har til mig. Vi har også udformet et bedekort i IMU. Sådan et lille kort, hvor man kan skrive nogle navne på. Nogle mennesker, man kan bede for. Og det er for at udtrykke den her gennem mig-dimension. Ofte kan det være den, vi slår os på som kristne. At jeg skal være missionær. Og, hvordan kan jeg være det? Og sådan noget. Og vi bliver sådan lidt tilbageholdende måske, fordi vi tænker, at det kan jeg ikke være. Men virkeligheden er, at vi kan være det, og vi kan være det på en meget simpel måde. Simpelthen bare begynde at bede for et menneske. Skriv et navn på. Bed for din nabo. Bed for en ven. Og på den måde være tunet ind på den her person. Være sådan fokuseret på den person. Følge den her person igennem bøn. Og selvfølgelig også, hvad vedkommende går og laver. Og din egen relation til den her ven eller nabo, eller hvem det er. Og det tror jeg også, at det kommer åbninger ud af. Det har jeg selv oplevet, at de mennesker, jeg har bedt for, jeg får syn for nogle åbninger, som jeg ikke kunne se før, hvor jeg også kan få fortalt om Jesus. Og det bliver også en hjælp til mig, når jeg får lov til at bede for de her mennesker. Så et ganske lille bedekort med et par navne kan udtrykke den her gennem mig-dimension, som jeg tror er meget, meget vigtigt for os. Det holder os til ilden som kristne, som disciple, og få lov til at være virksom i mission, og få lov til at se ting ske. Og der tænker jeg også, når det handler om bedekortet, hvad vil der i virkeligheden ske, hvis hver eneste IMU'er bad for bare ét menneske?
Det synes jeg kunne være et spændende eksperiment. Hvad sker der, hvis alle i mur beder for bare ét menneske? Hvad sker der, hvis alle i mur beder for bare ét menneske?